God aften. Klokken 10. Lige en kort video. Min førtidspension kommer i morgen om få timer. Jeg ligger og spiller City Skyline. Det der bygge byspil. Det lagger så bare sygt meget. Der er ikke noget gamesound, den virker ikke, og det lagger. Det kører sådan en slideshow. Men det kan jeg jo køre. Jeg kan godt lige spille, men jeg kan ikke spille sådan her jo. Men klokken er 10 nu. Men min førtidspension kommer i morgen. Og jeg har en lille smule ekstra penge i december, fordi jeg har ikke elregning. Jeg havde en elregning på 2.000. Stedet fra lidt under 800 til 2.000. Den kommer til maj måned også, så jeg skal gemme lidt penge, ekstra penge til maj. Men hvis jeg skal hovedkøbe noget Lego, jeg bliver nødt til at gøre det i næste måned. Og på Legos webshop, der kan man få dobbelt bonus, VP bonuspoint, hvis man køber ind i morgen den 28. Så jeg gør det i morgen, så vil jeg købe for 730 kroner Lego. Køb den største startpakke, sådan Lego Classic Pack, til 649 med 1500 klodser. Så vil jeg købe sådan en grøn byggeplade. Det skal jeg bruge, fordi når jeg sidder og optager video her, så har jeg sådan en grøn byggeplade. Yes, nu driller kameraet, men jeg kan ikke svinge rundt med det kamera, ligesom det der. Nej, når jeg sidder her og filmer hen der, så skal jeg selvfølgelig have to Lego-plader der på mine klodser og sådan noget. Så må vi se, om jeg køber de der 20 kilo Anders Sandblad. Jeg venter lige til tirsdag, til jeg har fået... Jeg har fået betalt mine regninger også. Jeg skylder også min mor nogle penge. Jeg vil også gerne have nogle flere flyttekasser. De her, nej, opbevaringsboks. Jeg vil have to af de her. Og to af de andre der. Det er 300 kroner. Der er tegneserier, jeg har læst i dem her. Så den er fuld. Så jeg skal bruge en ny en til den her. Og jeg skal bruge to nye tomme kasser. Til en tegneseriealbum eller Anders Sand ekstrablad, så de er sådan set allerede brugt jo. Det er fordi, jeg skal ud af min lejlighed inden det løber næste år jo. Jeg skal jo genhuses, så alle de ting, jeg har, skal jo ned i nogle kasser og sådan noget. Så det bliver nødt til at gøre hver eneste måned, bare for at komme lidt videre, så jeg ikke står om et år og ikke har fået pakket noget som helst ned jo. Så jeg bliver nødt til at få pakket mere og mere ned, stille og roligt. Men yes, jeg laver lige en video senere, sådan en tak for den uge her. Jeg er ikke gået i seng endnu.